på. Hvad siger du? Tippe? Er du fint? Så vi kan optage under vandet? Skal jeg prøve? Okay. Prøv at se. Det tror jeg ikke vi kan. Nu kommer der en til. Det er hop, vi hopper. Vi hopper. Nå. Var det det her, du havde glædet dig til hele dagen? Hvor er det vildt! Og mor og Sofie står heroppe. Hvad? Hvorfor har du fundet på, at vi skal det her? Hvorfor? At bade i det her vanvittige efterårsvejr. Ja, okay. Ja. Der kommer en kæmpe bølge. Kommer der en stor bølge nu? Der! Hvad siger du til det? Hvad siger du? Hvad? Jeg ved ikke, jeg synes det er koldere end i sommer det her. Ja, har du fået nok? Nej! Vil du mere? Du er bindegal jo! Vi fryser, jeg ved ikke hvor meget, og vi ligger her. Nu kommer der en stor en, og derude. Nu kommer dødsbølgen! Nå. Eller hvad siger du? Nej. Vil du ikke gå op en gang? Okay, så aftaler vi skal ned en dag og optage, når vandet er klar. Magnus, hvad så? Hvad synes du? Hvorfor er det fedt? Hvorfor? Og det er koldt, ikke så? Jeg synes ikke, at vandet er så varmt mere. Vandet er ikke så varmt mere. Nå. Vi går hjem. Rise.